føle dig hjemme med Kabe. Når som helst, hvor som helst. Vores campingvogne og autocamper er bygget med sans for kvalitet og perfektion til det skandinaviske klima. Kig ind til din lokale kabeforhandler. Der findes nemlig en kabe til alle. Føl dig hjemme med Kabe. Når som helst, hvor som helst.